Her er Hyggerskådens bod. Den sælger både myslibar, focaccia, grovboller, grovfløds og juice. Men alt dette så sundt. Vi har kigget på, hvor meget energi der er i hver vare. I en myslibar på 25 gram er der 458 kJ energi. I en æblejuice på 200 ml er der 420 kJ energi. I en focaccia på 100 gram er der 600 kJ energi. I et grovbrød eller i en grovbolle på 100 gram er der 600 kJ energi. Vælger du både at tage en focaccia på 100 gram og en æblejuice på 200 ml, så er det 1020 kJ energi. Vælger du at tage en focaccia på 100 gram og en grovbolle på 100 gram og en juice på 200 ml, så er det 1620 kJ energi. Vælger du at tage en focaccia på 100 gram og en grovbolle på 100 gram og en juice på 200 ml, så er det 1620 kJ energi. Vælger du at tage en focaccia på 100 gram og en myslibar på 25 gram, så er det 1058 kJ energi.